Jeg vil gerne forklare effektformen, som står her. Effektformen den bruger man til at udregne, hvor meget energi, der bliver omdannet. Og ofte er det, hvis man nu for eksempel har en elkedel, så vil man gerne vide, hvor meget energi er der blevet omdannet fra elektrisk energi til termisk energi. Og så skal man bruge sådan en formel her. Måden lige kan huske på, hvad det er for en, der kan man tage huskereglen elefanter på tur, så har man i hvert fald bogstaverne. Det næste er selvfølgelig at vide, hvad er det, de betyder. Og derfor så har vi navn, enhed og forklaring her, som vi tager til at forklare hver enkelt symbol i det her. Og måden at gøre det på her, det er det, vi kalder spisereglerne. Så lad os prøve at spise formlen her. Så den første her, det var jo E. Og E, det er altså hvor meget energi, som er blevet omdannet. I vores tilfælde med elkedlen der, så var det fra elektrisk energi til termisk energi. Så den måles i joule, fordi det er en form for energi. Så kommer vi, så nu har vi taget navn, enhed og forklaring til den første, det gør vi også ved den næste navn, enhed og forklaring. P, det er effekt, og effekten, den hvis man får en elkedel, så kan man se nede i bunden, hvad effekten er. Og i det her tilfælde for min elkedel her, så er den på 2000 watt. Okay, hvad betyder det så? Jo, fordi 2000, hvis man tager watt, så er det samme som joule per sekund. For watt er det samme som joule per sekund. Det er altså en forkortelse for joule per sekund, der er watt. Hvad betyder det? Jeg har en elkedel på 2000 watt. Men det betyder, at hvert sekund, så gør elkedlen det, at den omdanner 2000 joule fra elektrisk energi til termisk energi. Så derfor vil jeg selvfølgelig gerne have en elkedel, der har en stor effekt, så skal jeg ikke vente så længe på at få mine ting, fordi at det går hurtigere. Så effekt det er altså en form for hvor hurtigt energiomdannelsen sker. Og i det her tilfælde, så var det altså 2000 joule i sekundet, der sker her. Så watt, effekt måles i watt, og det er det samme som joule per sekund. Okay, fint nok. Nu ved vi, hvor meget energiomdannelse, der sker i sekundet. Jamen, så skal vi bare gange med antal sekunder, og det er det, T er. T er tiden, målt i sekunder, og når vi ganger de to sammen, jamen, så har vi, hvor meget energi, som er blevet omdannet i det hele. Godt. I vores spiseregler her, så har vi jo-jo-reglen, og jo-jo-reglen siger, at jo længere tid apparatet er tændt, jo mere energi vil der være omdannet. Man kan også sige her, i et givet tidspunkt, hvis man har den tændt i en givet tid, jamen så vil hvor meget energi der bliver omdannet, vil afhænge af, hvor stor effekten er. Jo større effekten er, jo mere energi vil der blive omdannet i den givet tid. Så er det det. Og altid, når vi har nogle formler, så har de nogle begrænsninger. Og begrænsningerne her er repræsenteret med en ske. Og skeen her, det er så, at den her formel dur selvfølgelig kun, hvis effekten er konstant. Så vi har en effekt her, og vi ganger med tiden, så er det klart, at det skal være den samme effekt hele tiden, der er, for at det kan være rigtigt, at det må give den energi, som er omdannet. Hvis ikke, så bliver man nødt til at vide, hvad den er til forskellige tidspunkter. Men ofte så kan man tage sådan en gennemsnit, når man laver målingerne, og så bruge den, og så gange med tiden, og så ved vi, hvor meget energi, som der er blevet omdannet i vores elkedel her. I hvert fald, hvor meget energi vi har tilført til elkedlen her, hvor vi har effekten gange tiden, og det giver energien. Der er lige noget, man skal huske, og det er noget med nyttevirkning. Og nyttevirkning er, at noget af den energi, vi tilfører, går faktisk ikke til vandet. Og det må vi se på en anden video her, hvor vi snakker om nyttevirkning.